Jamen, velkommen til, børn. Og så skal vi så hygge os med et par timer her med lidt fiskeri. Og hvor mange af jer har fisket før? Hvor mange har stået på en havn og fisk før? Alle sammen. Det lyder sgu godt. Så ved I en del om det. Eller gør I? Nej. Men ved du hvad? Kender I de fisk her? I kender dem alle sammen. Det er de fisk, man kan fange hen i havnen, som er spiselige. Det går. Torsken. Altså, der er masser af småtorsk ind i havnen. Det har I prøvet at fange småtorsk ind i havnen her? Nej, det har I ikke engang. Jamen, der er ellers mange af dem nogle gange. Så er der skrubberne her. Dem er der rigtig mange af lige nu. Det er fordi, de har gydet nu her. Om vinteren, der gyder de herude. Og så skal de op i fjorden herop og spise her hele sommeren og blive store og tyk. Så dem er der mange af nu her. Isingerne, dem er der også en del af, men de er bare ikke så store her ind i havnen. Rødspætterne, dem er der endnu færre af. Altså, fanger man 10 flatfisk, så er den en af dem, det er måske en rødspæt. Og havøren, det er sådan en, man fanger meget sjældent. Altså, nogen fanger dem stort set aldrig. Og det er specielt på Orum, der fanger man altså ikke ret mange havøer henne. Og grejet, vi skal bruge, nu kan jeg se, I har faktisk slet ikke så tosset udstyr. Altså, nu sådan som spinde her, det er jo til havøer. Ja, det skulle man stå nede ved broen og fiske efter havøer med. Men vi skal jo så fiske efter fladfisk. Og der skal vi bruge nogle forfang. Så nu vil jeg lige finde en stang og et hjul og sådan nogle ting der, så kan I se, hvad det er. Hjulet. Det skal være sådan et lignende den størrelse her. Og det skal være, der kan rumme sådan ca. 150 meter line. Og når jeg siger line, så er det noget, der har en tykkelse, der her 0,30-0,40. Det vil sige, at det kan tage en belastning på ca. 7-10 kilo. Og hvorfor det skal være 7-10 kilo, det er jo, så tænker jeg så, at vi fanger jo ikke så store fisk alligevel ind i havnen. Nej, men der er jo noget på bunden. Der er noget tang, der er noget sten og sådan noget. Og så får man ikke mistet forfanget hele tiden. Det er jo lidt surt, hvis man står og fisker, og man mister sit grej hele tiden. Så er det lige pludselig lidt surt at stå hernede og fiske, jo ikke? Så derfor så skal det være en line, der her 0,30-0,40. Stangen. Det skal være en, der ligger sådan på omkring 15-40 gram. Og nu bruger vi jo så blyløg. For 40 til 60 gram, det bruger man inde i havnen på grund af strømmen. Nogle gange så løber strømmen rigtig stærkt, og I ved godt, hvad en strøm er. Altså det er den måde, vandet den driver hen over bunden, ikke? Og hvis den så løber rigtig stærkt, så skal man op på 60 gram for eksempel. Fordi ens orm må ikke drive for hurtigt hen ad bunden, fordi så kan fisken simpelthen ikke fange den. Altså man skal sige, at fisken skal helst have en chance for at fange det. Men ved du, vi starter med at gøre alt vores udstyr klar, og jeg hjælper simpelthen bare alle sammen med at få det klar. Sådan ser et effektivt forfang ud. Hovedet, halen, altid her. Så kan du se, den har lige sådan en lille hul her. Lige ind der, stille og roligt. Og så skal jeg lige ud der ved halen. Du har kastet før, jo, så prøver du det. Og så må gerne kaste helt midt ud i havnen, hvis du kan. Man kan ikke fiske med handsker på. Det kan man ikke. Man kan godt. Ja, men altså man kan godt stå og når man har kastet ud, men du kan ikke kaste ud med handsker på. Der har man ikke den rigtige føling med det. Ja, så står du bøjen over. Ja, nu kan du se, nu løber den faktisk en tand over. Du er lidt kitehånd, kan jeg se. Er det? Ja, fordi
Hvad er fiskene? Det er sådan nogle små hurtige nogen. Nej. Det har du ikke mærket. Nej, det er heller ikke sikkert, der er noget. Er det meget akavet for dig at stå og fiske på den måde der? Er det akavet for dig at stå og fiske på den? Vil du hellere håndtaget over en anden side? Hvad? Nå, fordi det kan jeg sagtens gøre. Sæt håndtaget om på den anden side, hvis det er. Så det bedste er, hvis du fisker her i Kerteminde, det bedste det er, når strømmen stiger, eller vandet stiger, og strømmen løber indad. Så kommer... Nej, lige nu, der skulle den faktisk løbe lidt ud af, men der... Ej, den sætter vi ud igen. Den, altså, den kan du sagtens spise den i den størrelse der, altså, men der er jo ikke meget mere på den. Så skulle du fange 10 af dem, så var det så. Er den for stor? Jamen, der er ikke mindstemål på ålkrabber her, men altså, der er ikke meget mere på den. Men den er til at... Prøv at se, hvordan den kan snore sig. Det er derfor, den hedder en ålkrabbe. Jeg kunne ikke tage den. Det var dig, jeg skulle kaste ud. Om den er død? Nej, den er skudt død. Er den det er sådan lige på vippen. Prøv at se, så er det godt, man har sådan en et målbånd, som man kan se. Den er spist med jord. Den er lige nok, de store nok, du. Ja. Ja. Hvad var det? En skrubbe mere. De skal være 25,5. Så er den død. God dag. Ydt med det. Så skærer man ind her. Lige til man skærer igennem benet. Så kan man så lige tage fat i skinnet sådan her. Sådan. Så flår man, så kan man så skære halen af sådan her. Så er den klar til at spise næsten. Lige så jeg må skylde den af. Har du en pose? Ja. Der er en hvid pose indeni. Ja. Værsgo. Jeg siger tak for arrangementet.